at fiske i 30 år, så lærer du nok også. Hos lystbethold på et nordjysk sygehus er større end på snittet. Kun Farsø sygehus ligger i gruppen med højere risiko for dødsfald ved indlæggelse. Er dine nipsgenstande værdifulde eller bare gammel dragelse med affektionsværdi? Det hungrer mange nordjyder tilsyneladende efter at vide. Det væltede i hvert fald ind hos marskandiseren i Tversted i dag, da Nordjyllands auktionshus vurderede genstande fra folks gemmer. Et hjem skal have en rædsel, så er det ikke et hjem. Ja. Køen er alen lang i marskandiserforretningen Lykkegård i Tversted søndag eftermiddag. Omkring 2.500 for sin seks. Vurderingseksperten Peter Holm ser nærmere på nordjydernes egen dele. En 400-500 kroner. Ja. Den er rigtig sød. Hvad har du med? Jeg har sådan en bog. Den kaldes Dødebogen. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, det er ingen bibel. Det er nok snarere det modsatte. Næsten hvert år er der et eller andet, som viser sig at være ret værdifuldt. Der er også meget ravelse. Sådan er det. Jeg troede, det var møg ved at være. Nej, det var et meget almindeligt glas. Nå. I mellemtiden er Ove Engbjerg kommet frem i køen med sin bog. Kan pas, den er for helt tilbage fra 1735. Den er fra 1735. Det er rigtigt nok. Den er trykt i København. Men det er ikke en dødsbog. Nej. Nej. Den er ikke specielt sjælden. Den står i alle gamle præstegårde og sådan noget. Er du skuffet? Nej, det er jeg egentlig ikke. Det er jeg egentlig ikke. Altså, det har da været sket, hvis den har kostet noget, så vi kunne have fået lidt for den. Men det er kun til to hotdogs. Lidt ekstra håndører jagter Tove Thorhauge også. Jeg vil sige, 500% selv, så ikke har været det skarpt. Ja. Skal prøve? Ja. Hun benytter lejligheden til at få Peter Holm til at sælge en række effekter. Så det er spændende at se, om det holder det, han siger, eller det bliver mere eller mindre. Det er 7 år i træk, at Lykkegård har en vurdering, og der er altid et eller andet, der overrasker. Sidste år, der stod der en dame med en lille grim brun porcelænsvas. Hvis hun havde spurgt mig, om jeg ville købe den, så havde jeg sagt, ja, måske. Så kom hun hen til vurderingseksperten og får at vide, at den der, den er interessant, det er en Axel Salto-vase. Den er måske 8.000 værd. Så tog han den med på auktion, og så er den på 28.000. Nu kommer Krumme på museum, den folkekære.